Elskede Erik, bliver du ikke snart træt af at høre, hvor meget jeg savner dig? Erik Larsen? Ved Ole godt det? Jeg har aldrig nogensinde haft det med nogen, som jeg har det med dig. Jeg elsker dig. Praktikperioden på operationsstuen er uddannelsens mest udfordrende. Jeg har 12 nattevagter i træk. Jeg er nødt til at sove. Skal du være sådan en? Den holder dig vågen. Dr. Neumann har så mange patienter, at de skal deles om sengepladserne. Det her er min afdeling! Kom nu, Bjørn! Hold da op. Nu er der noget af en fangst i det her. Det er min forlovede. Nå.